skal vi hen, du? Hugo er en tv-trold. Han bryner rundt på alle skærme. Han er hurtig, han er fanden i voldsk, når han løber mod skatten i det fjerne. Du har gud, hvad jeg har. Du styrer Hugo med din telefon. Drej 5-0, du der sådan hjemme. Hugo har besat en hel nation. Han kan få alle mennesker til at glemme. Du ånder tungt i jeres slag. Du ved der ingen vej er tilbage. Du skal nå frem. Det gælder liv og død. Du må passe godt på ham, for han er så sød, ja. Hugo er en skærmtrold. Ja, hvor skal vi hen, du? Hugo er en skærmtrold. Hallo, er nogen hjemme? Tag det bare helt roligt. Vi skal nok klare den sammen, os to. Hopper ind ad den lange gang. Kommer broen over floden. Og hvis du synes, at vejen er lang, så skulle du måske ligesom bare bruge hovedet. Under to, jeg slår slag. Du ved der ingen vej er tilbage. Du skal nå frem. Det gælder liv og død. Du må passe godt på ham, for han er så sød, ja. Hugo er en skærmtrold. Ja, hvor skal vi hen, du? Hugo er en skærmtrold. Hallo, er nogen hjemme? Hugo er en Hvad, Hugo? Hvordan har du det i dag? Åh, jeg er altså helt nedkørt. Er der gået en kineser? Hvad, Hugo, har du ikke lyst til at prøve at synge en lille sang for os? Pas på kineseren, Hugo! Du ånder tungt. Jeg slår slag. Du ved der ingen vej er tilbage. Du skal nå frem. Det gælder liv og død. Du må passe godt på ham, for han er så sød, ja. Hugo er en skærmtrold. Ja, hvor skal vi hen, du? Hugo er en skærmtrold. Hallo, er nogen hjemme? Hugo er en Der er kun til en til kineser til en. Man må du godt melde sig på spand. For når et tog kommer frem, skal du ikke blive bange, for det er kun lag mellem ham og dag. 1, 2, 3, well den der. Det nytter ikke noget, du har prøvet det før. For hvis manden kommer frem, kan du lige så godt gå hjem, for der er ikke noget at gøre. Det var jeg gør. Hugo er en skærmtrold. Ja, hvor skal vi hen, du? Hugo er en skærmtrold. Hallo, er nogen hjemme? Hugo er en skærmtrold. Trallerit, trallerat, trallerut. Spillet, det er slut.